Så. Nå Mikkel, hvis jeg nu spørger dig, hvad er Arkitektforbundet? Hvad svarer du så? Jamen, kan du fortælle om, hvad det er, vi skal lave? ja, vi skal ud og finde ud af, hvad Arkitektforbundet er. Fordi at hvis vi på en eller anden måde skal fortælle folk, hvad Arkitektforbundet er, så er vi nødt til at vide det selv. Altså, jeg ved det ikke rigtig selv. Så vi må ud og spørge nogle medlemmer, så vi selvfølgelig spørge nogle af dem, der sidder i toppen af foreningen også. Goddag. Goddag. Kan du egentlig forklare mig, hvad Arkitektforbundet er? Det er vi jo lidt nysgerrige efter. Hvad det er for mig? Hvad det betyder for mig? Ja. Jamen det er jo et, hvad kan man sige, det er jo... Det er et forbund, jeg er medlem af, fordi jeg er arkitekt, og som man vel bør være medlem af, så man har nogle ordnede forhold på sin arbejdsplads. Så i mine øjne er det en fagforening, som varetager medlemmernes interesse. Så vidt jeg har forstået, altså, så er det jo et fagforbund. Ja. Så jeg regner lidt med, at det er jeg går hen til, når jeg bliver arbejdsløs en gang. Så sidder jeg og laver massen gamle tom. Hvorfor er du med i Arkitektforbundet? Det er fordi, at jeg er sikker på, at de varetager mine interesser i forhold til løn og ansættelsesvilkår. Og at hvis jeg kommer i en situation en dag, hvor jeg har brug for hjælp, sådan juridisk rådgivning, så er jeg sikker på, at det kan hjælpe. Det er jo fordi, at jeg har en eller anden tro på, at man skal engagere sig i ting, og at det nok er meget godt at være med i et fagforbund. At der er nogen, der varetager mine rettigheder, og at der er nogen, der har de samme interesser som mig. Nu sidder jeg som semi-arbejdsløs i den her stilling, ikke? Ja. Og altså, med det samme, jeg sender ansøgninger ud og skal ud og søge job og sådan noget, så er det er jo også rart at have den i ryggen. At vide, at der har været nogen der før mig, og at der er nogen, som, som er der, ligesom ja. Ikke? Hvis vi på nogen som helst måde skal sikre os fremtiden, at arkitekten stadig får en vigtig rolle at spille i byggeriets fase, så må vi også stå sammen. Så må vi stå sammen ligesom på gammel manér. Det er fint, du siger det, ikke? Minus 30, så det er jo egentlig fint, du er under 30, og retorikken er fra her før 30'erne også, ikke? Hvad er status? Jamen status er, at vi er blevet lidt klogere på en eller anden måde. Der er jo rigtig mange af de her folk, der siger, at det handler om sådan helt basale ting, altså. Men det er ligesom om, de rammer ikke rigtig hovedet på sømmen, sådan. Skal vi gå ind? Ja, skal vi se, hvad der sker. Nu, du har jo kæmpe lang historie fra Arkitektforbundet. Kan du ikke fortælle mig helt kort, hvad Arkitektforbundet er? Arkitektforbundet, det er en fagforening for arkitekter. Det er det helt korte. Og vi skal sørge for, at arkitekterne de har det godt, at de får den løn, de har fortjent, og de har det arbejde, som de har prøvet at læse sig til at få. Og i det hele taget, at de går igennem livet uden problemer. Det er Arkitektforbundet, der hjælper med det. Og vi plejer at sige, at man kan stille alle spørgsmål hernede. Der er ikke nogen spørgsmål, der er for dumme. Nu er vi bare til København. Det er rigtigt. Der må være nogle medlemmer derovre. Vi skal også spørge formanden. Det kan være, hun ved det også. Hvordan skal vi sige til arkitekter, at de skal blive med? Ja, først og fremmest så må det være indholdet, ikke? Men altså, på den anden side, hvordan skal vi også formidle det til dem? Altså, arkitekter, de gider ikke læse. Hvad laver arkitekter mest? De plejer jo at tegne, ikke? Så siger de, nå, men Arkitektforbundet, det er sådan noget, så er der en cirkel her, ikke? Så det er ligesom sådan, vi plejer at kommunikere jo. Vi plejer bare at tegne det for folk. Ja, skal vi få det overstået? Mette, du er formand for Arkitektforbundets repræsentantskab. Du må kunne fortælle mig, hvad Arkitektforbundet er for en størrelse. Jamen, Arkitektforbundet er en god gammeldags fagforening for arkitekter og designere. Hvad skal det sige, havde jeg sagt? Ja, det skal sige, at vi sørger for de mest basale ting på arkitekternes arbejdsmarked. Overenskomstforhold, løn, ansættelse, hjælper folk, som kommer i knibe og sørger for gode vilkår. Kan du ikke fortælle mig, hvorfor jeg som ung arkitekt skal være med? Hvis du gerne vil være sikker på, at der er nogen, der hjælper, hvis du kommer på spanden, så synes jeg, at du skal være medlem. Det er sådan den ene ting, det er forsikringsordningen. Den anden del er, at du rent faktisk er med til at sikre, at vi kan fastholde de gode overenskomstvilkår, som vi har. Det er status. Det skal være en status. Jeg synes, vi har hørt rigtig meget om sådan noget basis fagforeningsstof. Løn, ansættelsesvilkår. Vi har slet ikke hørt noget om kompetenceudvikling, efteruddannelse, hvordan man planlægger sit arbejdsliv, som jo egentlig er noget af det, der står, når man kigger ind på hjemmesiden. Det virker som om, vi rammer ned i et hul, hvor folk slet ikke har sådan tænkt over,
hvad det egentlig er for noget, det der arkitektforbund. Det er bare lidt, hvad var det Bram sagde i går? Det skal man jo bare være med i. Men man skal jo være med. Har du nogle guldkommentarer om film og sådan som udefra forstående, altså? Har du et billede af, hvad arkitektforbundet er? Vi må ned til Arne og spørge noget mere, så må vi jo til at tænke os om selv, jo. Nej. Det var der virkelig. Fadet her, det er arkitektforbundet, ikke? Og så de 3 ting, vi egentlig har, det er sådan 3 ting, der står oven på hinanden. Det er sådan en basis, ikke? Ja. Så er det på en eller anden måde arbejdsmarkedspolitik, du ved. Ja. Og så det sidste, der kommer ovenpå, det er noget, som vi meget sjældent forbinder med det, men det er i virkeligheden karriererådgivninger, kompetenceafklaringer. Ja. Hvad er mit arbejdsliv og sådan nogle ting, ikke? Og det er jo klart, at det nederste er det vigtigste, ikke? Men det er ligesom om, at den der toppen af kranskagen, det der egentlig er rigtig spændende, hvad man forsøger på at gøre som forbund eller forening, eller hvad vi skal kalde det, ikke? Det er der ikke ret mange, der ved noget om. Jeg tror på et tidspunkt, så skal man se det her som sideløbende størrelser. Det kan godt være, at den her den skal ligge ovenpå, eller den skal måske også have sit tredje ben herude, hvor man kan sige, at der er det politiske, og så er der det overenskomstmæssige, og så er der det karrieremæssige. Vores medlemmer, uanset om det er arkitekt, eller designer, eller planlægger, eller hvad det nu er, det som de går op i, det er jo deres fag. Altså de er jo virkelig passionerede. Og så glemmer de tit nogle af de her ting, som vi beskæftiger os med. Og der er vi jo ofte sådan et sikkerhedsnet. I stedet for så at sige hele tiden at snakke om, at det handler om løn og sådan noget, så burde vi jo sige, at det handlede om, altså, at arkitektforbundet var til for at sikre et godt arbejdsliv i stedet for. Altså rent faktisk, når det er, at vi holder dimittentmøder, så plejer jeg altid at sige, at det er det, vi laver. Det er at sikre et godt arbejdsliv for arkitekter og designere. Det var jo det bedste svar, vi har fået indtil nu. Vi skulle bare spørge chefen noget tidligere. Så. Nå Mikkel, hvis jeg nu spørger dig, hvad er arkitektforbundet? Hvad svarer du så? Jamen,